Så Andreas Mogensen er jo den første danske professionelle astronaut, ikke? Og ham kan man jo kun være stolt af, og han er jo simpelthen helt fantastisk, og i den grad har han jo vist sig at være virkelig, virkelig dygtig, og han kommer nok også op igen. Og jeg er sikker på, at den første danske amatørastronaut vil jo også give et helt fantastisk bidrag. Simpelthen fordi, at det jo netop, det vil jo vise, at det faktisk er muligt at lave rumfart på et andet budget og på en anden skala, end man ellers normalt har tænkt i hvad skal man sige, ESA og NASA-regi, ikke? Hvor alting er jo meget top-tunet og meget, meget lækkert og meget sikkert, kan man sige, og meget, meget dyrt, fordi at vi jo gerne vil have den sikkerhed. Men til gengæld er de jo også blevet rigtig gode til det. Og det er jo så der, hvor man kan sige, at suborbitals kan jo komme ind og forhåbentlig have lært af mange af de der begynderfejl, som man har gjort, fordi nu har man jo trods alt en del års erfaring med at sende astronauter op. Og så vise, at nu kan man faktisk gøre det på en anden måde. Så jeg er ikke i tvivl om, at vi kommer til at lære rigtig, rigtig meget, og vi får nogle løsninger, som er lidt anderledes, fordi det er jo nogle andre mennesker med nogle andre baggrunde, som måske tænker lidt ud af boksen, fordi der er jo sådan en tendens til, når man får bygget de store organisationer som ESA og NASA, så tænker folk jo lidt på samme måde. Og så suborbitals, det er jo nogle andre mennesker, så de kommer til at tænke på en anden måde, og tilsammen kommer det jo til at give en helt fantastisk fremtid for rumfart, og det er jo det, vi alle sammen gerne vil, ikke? Vi vil gerne ud i rummet og lære noget.